Jeg lænede mig op af, fordi jeg er modstander af kunstgræsbaner. Stadigvæk den der fodboldromantik. Jeg lænede mig op af, det kommer ikke til at ske i min tid, det kan ikke lade sig gøre. Men bang, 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 bang. Det var noget af det, der gik stærkt. Og det har selvfølgelig noget at gøre med økonomi også. At når du bygger store stadions, så skal du skifte den skide græsplæne 4-5 gange om året. Fordi solen ikke kommer derned, eller så skal du investere voldsomt i nogle specielle solanlæg, altså noget større videnskab. Men at vi i dag spiller på kunstgræs i Farum, det har jeg overhovedet ikke forventet, vi kom så tidligt. Og jeg tror, om et eller andet antal år, så kommer jeg til at sidde som gammel sur mand et eller andet sted, hvor jeg nu lander hen. Fordi så ser jeg der kunstgræs over det hele. Og jeg ser også, at det bliver til sådan lidt mere show, end det var dengang, jeg synes, altså nu er vi over frem i tiden, end dengang, jeg synes, fodbold var noget fantastisk. Break i spil, af lidt reklamepauser og underholdning i en udstrækning, som vi ikke har set i dag. Og jeg ved jo godt, når nogen siger til mig, jamen kære Lynge, prøv at se amerikansk fodbold. Det er show fra de starter til de går hjem. Ja, men så lad det blive show. Så er det bare ikke den fodbold, som jeg synes, det var. Og det gælder jo alt. Altså, jeg sidder også i en grøn bluse i dag, det er jeg nok ikke gjort for 10 år siden, og så videre, og så videre. Så det flytter sig. Og så må vi andre, der synes, at fodbold det er noget andet, som vi kunne se Danmarksserien spille, eller også se 4 hold, der stadigvæk løber og spiller på en pløjemark og bliver møgbeskidt, inden de er færdige med at spille. I stedet for at gå sådan og skyde sådan nogle granulat, der er benen, der det kan jeg ikke holde ud til.